Kender du det, at man kommer forbi et billede, hvor man tænker, hvad handler det om? Sådan har jeg det med det her maleri. Det har altid undret mig. Ja. En hund og 7 personer i et rum. Den ene ligger på gulvet og har en fest på hovedet og fortæller. Men det virker som om, at der ikke rigtig er nogen, der hører efter. Hvad er det for en historie? Hvem er de? Hvor er de? Og hvorfor er de der? Man får lyst til at gå ind i billedet og spørge dem, men det kan man så ikke. Til gengæld har jeg skilt billedet ad i 24 dele, for at finde ud af, hvad det hele handler om. Man kan kalde det en kalender, men man kan også kalde det en grundig undersøgelse af, hvad et billede kan fortælle. Velkommen til Kjærs Kunstkalender. Dagens love, dagens detaljer. Hvad i alverden forestiller det? Jo, det er en planche. Men så kan man så stille spørgsmålet. Hvad er det for en planche? Lad os prøve at kigge. Det viser sig, at det er en grundplan til Thorvaldsens Museum. Og Thorvaldsens Museum er bygget af arkitekt Michael Gottlieb Bindesbøll, vores ven med festen på hovedet. Han er gode venner med Thorvaldsen. Det kan vi se her. De er ude at spise og hygge sig. Her har vi Thorvaldsen, der tænker store tanker, og her ved siden af har vi Bindesbøll. Thorvaldsen er den helt store kunstneriske begavelse og bliver opfattet i hele Europa som en af de helt store nyklassiske kunstnere. Han kommer selv til Rom i 1797, og allerede i 1803 er han ved at ryge tilbage igen. Der er ingen, der har købt noget af ham. Han har ellers lavet den her meget flotte Jason med det gyldne skind. Men han skal hjem og skal rejse sammen med sin gode ven Hagemann. Men Hagemann har noget kuk med passet, så de får lige lov til at vente en ekstra dag. Og på den her ekstra dag kommer der håb. Hope. Det er simpelthen en engelsk skrigmand, som hedder Sir Thomas Hope of Amsterdam, der køber den her skulptur og betaler forud. Han får den godt nok først leveret i 1828, altså 25 år efter han har bestilt den, men det er jo fordi, at Thorvaldsen får rigtig, rigtig travlt. Thorvaldsen skaber blandt andet Alexanderfrisen. Napoleon skal på besøg i Rom, og på 3 måneder skaber han en 35 meter lang Alexanderfrise, som har nogle paralleller mellem kejser Alexander og Napoleon. Den bliver skabt til Pavepaladset, og senere hen bliver den så også lavet i en version til Christiansborg, hvor den hænger i marmor. Thorvaldsen er den eneste ikke-katolske kunstner, der får lov til at lave gravmæle efter en pave i Peterskirken. Her ser vi en anden pave besøge Thorvaldsen i hans store atelier. Og da Thorvaldsen vender hjem september 38 med fregatten Rota, bliver han modtaget, som var det et fodboldhold, der havde vundet Europamesterskabet i 92. I 1844 går han i teateret, det kongelige teater, og dør desværre lige inden forestillingen. Det kan altså være lidt farligt at gå i teateret. Så han oplever ikke selv at se, at hans museum åbner i 1848. Se, det var jo bare en detalje i billedet, men der er jo altid noget. Der er aldrig ingenting.